Ja, jeg fik to styks. To styks, så gik jeg fra 43 til 21. Du har den lige på din højre side. Det har jeg også. Nej. Ah, come on. Jeg tager 1 og 2, og jeg er død. Super. Det er nu, de tre første er døde. De kommer nok også noget nær tre, de som de tre laver. Ja, den der fucking Nürnberg kommer. Fuck, man. Ej! Jeg skal op i en højre. Ja, jeg skal op i en højre. Jeg sagde, at vi var de tre første røg. Jeg sagde jo, at vi ikke fik et ben til jorden i den her kamp. Jeg skal op i en højre tier. Det magter ikke dernede.